Smuthug. Fra præsidenten til sekretærs videnskabsmandsråd. Jeg har fået oplyst, at jordens indbyggere kunne frigøre atomenergi og har eksperimenteret med raketfremdrift. Det er yderst alvorligt. Lad mig få en udførlig rapport øjeblikkeligt og gør det kortfattet denne gang. KK4. Fra sekretæren videnskabsmændenes råd til præsidenten. Kendsgerninger er som følger. For nogle måneder siden opfangede vores instrumenter intens neutrons udstråling fra jorden, men analyse af radioprogrammerne gav ikke på det tidspunkt nogen forklaring. For tre dage siden meddelte alle jordens radiosender, at atombomber blev anvendt i den krig, der for øjeblikket er i gang. Oversætterne er endnu ikke færdige med deres fortolkning, men det lader til, at bomberne er ganske kraftige. Der er forløbig blev anvendt 2, der er blevet frigjort med nogle detaljer om deres konstruktion, men de anvendte grundstoffer er endnu ikke blevet identificeret. En udførlig rapport vil blive fremsat så snart som muligt. For øjeblikket er det eneste, der er sikkert, at jordens indbyggerne har frigjort atomenergi. Forløbig kun et eksplosiv. Det vides meget lidt om radioforsikringen på jorden, hvor astronomier har observeret planeten omhyggeligt lige siden radioudsendelserne blev optaget for en generation siden. Det er sikkert, at en eller anden form for langdistanceraketter eksisterer på jorden, for der har været mange hentydninger til dem i de sidste militære udsendelser, men der er ikke blevet gjort alvorlige forsøg på at nå det interplanetariske rum. Når krigen ender, forventes det, at planetens indbyggere vil iværksætte forskningen i denne retning. Vi vil meget omhyggeligt følge deres radioudsendelser, og den astronomiske observation vil blive strengt overholdt. Efter hvad vi har sluttet om planetens teknologi, skulle det vare omkring 20 år, før jorden får fremstillet atomraketter, der kan bruges til rumflyvning. I lyset heraf kunne det se ud til, at det er på tide at oprette en base på månen, så vi kunne holde nøje opsyn med sådanne eksperimenter, når det begynder 60 sekunder. Krigen på jorden er nu endt. Tilsyneladende på grund af anvendelsen af atombomberne. Dette vil ikke ændre på overstående argumenter, men det kan betyde, at jordens indbyggere nu fyldt ud kan hellige sige ren forskning hurtigere end ventet. Nogle radioudsendelser har allerede peget på, at atomkraft kan anvendes til raketfremdrift. Fra præsidenten til direktøren for Bureauet for Ekstraplanetær Sikkerhed, DBEPS. DRC Trinkers beretninger udstyrer en ekspedition til jordens satellit øjeblikkeligt. De skal nøje overvåge planeten og øjeblikkeligt aflægge rapport, hvis der foretages raketeksperimenter. Det skal yderst omhu skal iagttages for at holde vores tilværelse på månen hemmelig. Det er det personligt ansvarlige for. Aflægge rapport til mig årligt eller om nødvendigt hyppigere. KK4. Fra præsidenten til DPEPS. Hvor er rapporten om jorden? KK4. Fra DBEPS til præsidenten. Beklager forsinkelsen. Det skyldes, at det skib, der medførte rapporten, brød sammen. Der har ikke været tegn på raketeksperimenter de sidste år, og ingen hensynninger til dem i radioudsendelser fra planeten. Rente. Fra DBEPS til præsidenten. De har set mine årlige rapporter til deres ærværdige fader om dette emne. Der har ikke været nogen udvikling af interesse de sidste 15 år, men den følgende meddelelse er netop blevet modtaget fra vores base på månen.
raketprojektil, tilsyneladende drevet med atomkraft, forlod jordens atmosfære fra nordlige landmasse i dag og bevægede sig gennem ydre rum langs en fjerdedel af planetens diameter, før den vendte tilbage under kontrol. Rente. Fra præsidenten til statschefen. Kommentarer udbedes. KK5. Fra statschefen til præsidenten. Dette betyder, at vores traditionelle politik må omgives. Det er det eneste håb for os, for vores sikkerhed ligger i at forhindre jordbeboerne i at foretage videre skridt i denne retning. Efter hvad vi kender til dem, vil det kræve en overvældende trussel. Da planetens største tyngdekraft gør det umuligt for os at lande på den, er vores aktionsradius begrænset. Dette problem blev behandlet for næsten 100 år siden af Anwar, og det er jeg enig i med ham i hans konklusioner. Vi må øjeblikkeligt handle, eller vores retningslinje FKS. Fra præsidenten til udenrigsministeren. Informer rådet om, at der sammenkaldes til ekstraordinært møde i morgen middag. KK5. Fra præsidenten til DBEPS. 20 slagskib skulle være tilstrækkeligt til at bringe Anwars plan til anvendelse. Der er heldigvis ikke grund til at bevæbne dem endnu. Rapporter om, hvorledes det går med bygningen af dem ugentligt. KK5. Fra DBEPS til præsidenten. 19 skibe er færdige nu. Det 20. er stadig forsinket på grund af fejl i skroget, og det varer mindst en måned før det er færdigt. Rente. Fra præsidenten til DBEPS. 19 er tilstrækkeligt. Jeg vil gennemgå operationsplanen med dem i morgen. Er klæden til vores radioudsendelse færdig? KK5. Fra DBEPS til præsidenten. Hermed glæden. Jordens folk. Vi, beboere af den klode, I kalder Mars, har i mange år holdt øje med jeres eksperimenter med sigte på interplanetære rejser. Disse eksperimenter må ophøre. Vores studier af jeres race har overbevist os om, at I ikke er egnet til at forlade jeres planet på jeres nuværende civilisationstrin. De rumskibe, I nu kan se over jeres byer, kan knuse jer totalt og vil gøre det, hvis I ikke indstiller jeres forsøg på at rejse gennem rummet. Vi har bygget et observatorium på jeres måne og kan øjeblikkeligt opdage enhver overtrædelse af disse ordre. Hvis I adlyder dem, vil vi ikke blande os i jeres affære mere. Hvis ikke, vil en af jeres byer blive tilintetgjort hver gang vi ser en raket forlade jordens atmosfære. Efter ordre fra Mars præsidenterråd. Rente. Fra præsidenten til DBEPS. Jeg godkender den kan oversættes. Jeg tager alligevel ikke med flåden. Aflæg detaljeret rapport til mig umiddelbart efter de kommer tilbage. KK5. Fra DBEPS til præsidenten. Jeg har den ære at rapportere, at vores mission er heldigt gennemført. Rejsen til jorden var begivenhedsløs. Radiosensorer fra planeten viste, at vi blev iagttaget i betydelig afstand, og der var stor opstandelse allerede før vores ankomst. Flåden blev fordelt i overensstemmelse med planen, og jeg udsendte vort ultimatum over radio. Vi forlod kloden øjeblikkeligt, og ingen fjendtlige våben blev anvendt mod os. Jeg skal fremsende en detaljeret rapport inden 2 dage. Rente. Sekretæren Videnskabsmændenes råd til præsidenten. Psykologerne er færdige med deres rapport, der fremsendes herved. Så man kunne forvente, gjorde vores krav først dette sted i og stolte folk. Rejsende kunne have været et fornødent slag for dem, fordi de troede, at de var de eneste intelligent lignende væsener i universet. Men i løbet af nogle få uger var der en temmelig uventet forandring i tonen i deres erklæringer.
De var begyndt at indse, at vi opfangede deres radioudsendelser, og nogle udsendelser er blevet sendt direkte til os. De erklærer, at de har indvidet i at standse alle raketeksperimenter i overensstemmelse med vores ønsker. Det er lige så uventet, som det er velkommen. Selvom de prøver på at narre os, er vi fuldkommen i sikkerhed nu, da vi har anbragt den anden station lige uden for atmosfæren. De kan ikke på nogen mulig måde fremstille rumskibet, uden at vi kan se dem eller opfange udstråling fra deres lyse. Observationen af jorden vil fortsat blive strengt overholdt, som vi har fået instruktion om. Fra DBEPS til præsidenten. Ja, det er fuldkommen sandt. Der har ikke været flere raketeksperimenter de sidste 10 år. Vi ventede i hvert fald ikke, at jorden ville overgive sig så let. Jeg er enig i, at denne races eksistens nu udgør en permanent trussel mod vores civilisation, og vi foretager eksperimenter efter de retningslinjer, de har foreslået. Problemet er vanskeligt takket være planetens størrelse. Eksplosive våben er uanvendelige, og en radioaktiv gift af en eller anden slags giver formodentlig størst håb om succes. Heldigvis har vi nu uendelig lang tid til at fortsætte med denne forskning, og jeg vil sende rapporter regelmæssigt. Fra viceadmiral Henry Forbes efterretningstjenesten, Rumspecialkorpset, til professor S. Maxton, Filologiske Fakultet, Oxford Universitet. Overtrædelse sender 2. Ovenstående papir blev sammen med en del andre fundet i ruinerne af, hvad der formodes at være hovedstaden på Mars. Den hyppige anvendelse af tegnet for jorden antyder, at det kan være af særlig interesse, og vi håber, at de kan oversættes. Andre papirer følger snart. Viceadmiral H. Forbes. Kære Max, undskyld, jeg ikke havde tid til at sætte mig i forbindelse med dig før. Vi ses så snart jeg kommer tilbage til jorden. Hvor er Mars står et stort rod nu. Vores koordinator var 100% nøjagtig, og bomberne blev materialiseret lige over deres byer. Fuldkommen som gutterne på Mount Wilson havde sagt. Vi sender en masse ting tilbage gennem de 2 små maskiner, men indtil den store sender materialiseres, er vores handlefrihed begrænset, og det er selvfølgelig ingen af os, der kan komme tilbage. Så skynd jer lidt. Jeg er glad for, at vi kan gå i gang med raketterne igen. Jeg er måske gammeldags, men jeg bryder mig ikke om at blive sendt gennem rummet med lysets hastighed. I hast, Henry.